Jeg hedder Hanne, og jeg har bloggen bedremode.nu. Jeg kunne godt tænke mig at prøve at lave en video, så jeg håber, I kan tage godt imod den. Jeg vil starte med et lille tip, som jeg selv er begyndt at elske at bruge. Det er at introducere ukrudtsblomster i hjem i små doser, og på den måde købe færre afskårne blomster. Jeg fandt for nylig ud af, hvor stort et CO2-aftryk afskårne blomster har, og det har jeg ikke lyst til at bidrage til, så derfor er jeg begyndt på noget nyt. Den ene er for eksempel at hente sådan nogle grene herind, og fordi de er hentet i naturen, så er de jo langt fra perfekte, de stritter i alle mulige retninger, men jeg synes faktisk, det er sødt. Det kan du ikke købe på blomster herinde. Et andet eksempel på at prøve at få flere ukrudtsblomster ind i mit hjem er de her små vaser, jeg har købt. Og der kan man jo bruge nogle helt vildt små blomster. Det er det yderste af nogle grene. Og de holder rigtig fint. Og det gode det er, at det behøver ikke holde så længe. Jeg kan bare lige gå en tur igen. Jeg er så heldig at bo rigtig tæt på en park. Så